Husk at subscribe til Mungo Mukbang, ellers er du mit næste måltid. John Olsens daglige mukbang-rutine. Morgenmaden. De går det her. Rosen er købt dem til fuld pris. Det hedder multi-can-bar. Jeg fik den til 5 kroner. De smager faktisk rigtig godt. Det er godt nok flot, John, men vi giver bare ikke en fuck. Når min færdigfunktion kommer, køber vi en her. 20-30 kroner, jeg ved ikke hvad det koster. Men altså en bolle koster 15-20 kroner i bageren. Man kan ikke få sådan en bolle for 10 kroner i bageren. Tillykke, John! Spis dem som det er. Man kan også bare æde dem som de er her. Uden noget. Den var rigtig god, John, men du mangler en ny haircut. Altså, hvis man skal på udflugt en dag, man kan også bare tage 4 boller uden noget på. Men altså, fat i noget af det der leverpostej. Jeg håber, du gemmer resten til i morgen. På dåser der, så man kan få sådan nogle små runde nogle leverpostej. Og Netto har sådan nogle. Fordi så kan man bare tage sådan 6 boller med. Lige de første par dage der. Pas på gulvet ikke knækker, når du går en tur, dit fede læs. Så lige se, hvad der går. Så sker med mit video. Bordet rystede, da du satte dig ned. Ikke spise så hurtigt, John. Din mongol. Så vil jeg sætte tilbevis om en halv time. Hej. Middagsmaden. Jeg har lyst til en pose slik. Så har jeg været brug for ikke kun af en pose. Så har jeg været brug for ikke kun af en pose. Så har jeg været brug for ikke kun af en pose. Så har jeg været brug for ikke kun af en pose. Så har jeg været brug for ikke kun af en pose slik. Så har jeg købt fat nogle billige boller der. Gamle boller til 5 kroner. Og noget Matador Mix på tilbud. Det er jo grunden til, at du bliver så fucking fed. Så jeg skal bare købe en pose slik. Jeg kan simpelthen købe 2 poser. Vi giver nemlig ikke et fuck, og det er ikke et kompliment. Det er sådan et Matador Mix til 12 kroner. Jeg skal lige have jakken af, der er sygt varmt. Så jeg fik lidt slik her. Så vi uploader til at vi kan finde nogle gode boller her. Så det vil jeg spise. Fik sådan nogle her til 5 kroner. Jeg vil spise et par stykker. Du fik den til 5 kroner for at spise nogle boller. Så er der masser af lidt billigt 12 kroner til brugsmad. Overvæk fandt den æderkop, der sad bag der. Så jeg skal lige huske, når jeg skal bruge det der, skal lige vaske af. Hver gang jeg bruger noget af det der lidt sup, så skal det altså lige vaskes af, inden jeg stikker det ned i mit sup, fordi jeg har altså sådan en lille... Det er flot, der er en æderkop. Det er godt content, John. Så er der lige en chat Matador Mix tilbage der. Pas på, John. Du sagde, du ville på slankekur i søndags. Men det blev kraftedeme ikke til noget. Så 3.000 op hver måned, så er min førtidspension. Tillykke, John. Og så kommer der jo 2.000 om måneden mine YouTube-penge, og det skal jeg bruge til alt muligt andet også. Og spare lidt af dem op og sådan noget. Jeg kan måske gemme det til i morgen. John, husk at gemme lidt ekstra til os.
gjorde vi så ikke. Du gemmer aldrig noget til os. Den shit, cola. Aftensmaden. Og pasta, skruer. Ej, hvor dejligt, John. Bare husk at spise sundt. Nok hul på en med at få noget spaghetti om gamle mor. Så lad os lige lave det en anden dag. Og en gryde. Min ryg er helt stiv. Jeg kan bukke mig ned. Den har jeg sat her. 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 Står der med nok, fordi så skal jeg bukke mig så meget ned. Og koldt vand over den her. Og nærmest blevet, skal lige stå der helt varmt det der. Skal lige stå et par minutter, for den er helt varme vandet. Det er så varmt, at få jeg nærmest fået fuldskæg. Altså, det har jo ikke været 6 dage siden, jeg har været bad, det håber jeg da ikke. Jeg tror, vandet er koldt nu. Det er lørdag i dag. Jeg kan lugte dit sved gennem min computer. Så plejer jeg bære mig, når jeg har været bad. Så det var i hvert fald mange dage siden, 5 dage siden, jeg har været bad måske. Så det er ikke så godt. Så må komme i bad i morgen. Så vil det tage flere timer spise og lave, fordi jeg kan ikke spise så meget. Jeg skal bruge en hel time på at spise det. Jeg skal bruge en hel time på at spise det. Jeg skal bruge en hel time på at spise det. Jeg skal bruge en hel time på at spise det. Så der er godt vand nok i. flot. Den der var en grund til den. Den der, jeg tager bare af, jeg skal have en vægt. Postevand, der var ikke. Så det bliver nok lidt kedelig suppe med bare vand i. Tillykke, John. Vandsuppe. Tillykke, John. Suppe er jo fint. Fordi man i hvert fald skal have 2 bouillon-tændinger. Jeg venter lige med at tænde, så jeg er næsten færdig. For 100 år inden jeg er færdig med alle de ting, jeg skal. Så 100 år inden jeg er færdig med alle de ting, jeg skal. Så vandet når at koge, inden jeg når og begynder at skrælle min gulerod. Ikke at lave, jeg skal så tage en time at spise. Så skal jeg i hvert fald have bouillon-terning. Men altså, der skal noget kød i. Tillykke, John. Nej, jeg mente med pastaskruer og pølse. Pølsen skal I have hele tiden. Så skal jeg jo noget fyld i. Så er der bouillon. Jeg tager lige, fordi min ryg er helt stiv. Så 100 år, for nu skal jeg bukke mig ned her. Fordi jeg taber ting ned på gulvet. Det er noget helt andet noget, ja. Og spise sådan en burger der med glas cola, det er så... Din økonomi er jo pis på, og nu tænker du kraftedeme på burger fra Mac. 230 kroner på en burger, glas cola der. Men altså, det koster 2 dobbelte rum og cola, koster altså det samme, så det er altså bedre. Og give 200 for en burger, og 160 kroner for en gin og tonic. Fordi man kan godt sidde og drikke 1000 kroner op der på få timer der. Tillykke, John. Hvis man drikker 5 dobbelt eller andet til 100, det er i hvert fald langt til 750 kroner. Så. Godt drikke 5 dobbelt der på 3-4 timer der.
Dampe deroppe på tommelfinger. Så smag fint nok, smed det altså ikke ud. Det er jo god mad til mig, det her god mad. Så er der slukket. Sidst jeg faktisk slukket sådan her, mens den var tændt. Det er jo dejligt, vandet løber igen. Sådan er tændt, nu skal jeg lige huske på. Det er første gang jeg har gjort det, alle de år jeg har slukket, jeg har bare gjort sådan der. Det burde den faktisk ikke kunne gøre, man burde ikke kunne trykke den ind, når den er tændt. Ja, for eksempel den der, man burde ikke kunne sætte den her på 9. Tillykke, John. Så, men nu er der slukket af. Men det er sådan ting, man gør. Altså når man bliver gammel, der er også mennesker over mange, der bor hjemme. Fordi man bliver gammel, kommer man altså ikke på plejehjem i dag. Tillykke, John. Der er også mennesker på 80 år. 80 år, der bor alene, og så står i deres egen tanker og laver noget eller andet helt mærkeligt om. En dame her, hvor jeg boede her over 90 år. Jeg tror, hun var 95 år nede 2 gange. Jeg tror vist, vi er ligeglade. Fordi det var rå hendes køkken. Hun har bare brændt hendes madbrand på. Tillykke, John. Og stegt af champignon eller sådan. Så jeg må gå ind i hendes lejlighed. Gik ind i hendes køkken og sådan noget. Ved at komme på plejehjem de sidste år af deres liv. Selvom de måske ikke er syge og sådan noget, men de føler sig mere trygge, fordi de er bange for at falde i deres hjem, og de føler sig ensomme, og de kommer fremmede og ringer på og sådan ting. De føler sig utryg og gerne vil være bo et sted, hvor der er andre mennesker også. Private betaling. Kan man altså ikke i Danmark. Vi har ikke, jeg tror ikke, vi har sådan nogle private betaling. Plejehjem. Vi har vist noget, men det er ikke sådan noget ligesom i USA. Så kan jeg vide, hvordan sådan nogle offentlige plejehjem er i USA. De er noget der. Nogle offentlige plejehjem med syge, svækkede ældre uden pårørende.